Mühe. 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 Bär. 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 Cat. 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 Hun. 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 Ko. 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 Rev. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Kat. Kat. Hun. Hun. Ko. Ko. Rev. Rev. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. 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 Hundevalp. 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 Kanin. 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 Klasseværelse. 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 Klasseværelse.
Bestil. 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 Skrivebord. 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 Dør. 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 Etage. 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 Blomst. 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 Svin. Svin. Et hundevalp. Et hundevalp. Kanin. Kanin. Klasseværelse. Klasseværelse. Bestil. Bestil. Ur. Ur. Skrivebord. Skrivebord. Dør. Dør. Etage. Etage. Blomst. Blomst. Ven. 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 Lektie. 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 Krit. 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 Studerende. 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 Stol. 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 Lem. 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 Hånd. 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 Ben. Ben. Ben.
Ben. Fod. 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 Ansigt. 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 Ven. Ven. Lektie. Lektie. Krit. Krit. Studerende. Studerende. Stol. Stol. Læme. Læme. Hånd. Hånd. Ben. Ben. Fod. Fod. Ansigt. Ansigt. Øj. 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 Næse. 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 Ører. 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 Mund. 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 Hals. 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 Mad. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Slik. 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 Kylling. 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 Øj. Øj. Næse. Næse. Ører. Ører.
Mon. Mon. Hals. Hals. Mad. Mad. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. Kylling. Æg. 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 Fisk. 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 Marmelade. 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 Kartoffel. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. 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 Æg. Æg. Fisk. Fisk. Marmelade. Marmelade. Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt. Tæt. Komme.
komme, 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 gå, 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 gå. Se, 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 se. Holde øje, holde øje, holde øje, holde øje. Lyt, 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 lyt. Sige, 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 sige. Fortæl, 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 fortæl. Sæd, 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 sæd. Stå, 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 stå. Begynde, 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 begynde. Komme, komme, gå, gå, se, se, holde øje, holde øje. Lyt, lyt, sige, sige, fortæl, fortæl, sæd, sæd. Stå, stå, begynde, begynde, start, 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 start. Opkald, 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 opkald. Gør, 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 gør. Hjælp, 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 hjælp.
Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Leo. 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 Terninger. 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 Koge. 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 Sted. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Start. Start. Opkald. Opkald. Gør. Gør. Hjælp. Hjælp. Vær godt. Vær godt. Leo. Leo. Terninger. Terninger. Koge. Koge. Sted. Sted. Vil have. Vil have. Et hår. Et hår. Et hår. Et hår. Købe. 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 Løb. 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 Hoppe. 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 Dans. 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 Spille. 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 Fangst. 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 Syn. Syn. Syn.
Syn. Svømme. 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 Skære. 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 Et hår. Købe. Købe. Løb. Løb. Hoppe. Hoppe. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Syn. Syn. Svømme. Svømme. Skære. Skære. Tegne. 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 Rør ved. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vær. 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 Flyve. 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 Tegne. Tegne. Rør ved. Rør ved. Skrig. Skrig.
Synes godt om. Synes godt om. Takke. Takke. Møde. Møde. Vask. Vask. Have på. Have på. Vær. Vær. Flyve. Flyve. Vente. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Bene. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Tidlig. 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 Vente. Vente. Hold op. Hold op. Dø. Dø. Bene. Bene. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig. Tidlig. Nu.
nu, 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 ud, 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 ud. Meget, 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 meget. Hvornår, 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 hvornår. Hvor, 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 på, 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 på. Lykkelig, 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 pæn, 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 pæn. Kold, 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 kold. Nu, nu, ud, ud. Meget, meget. Hvornår, hvornår, hvor, hvor, på, på. Lykkelig, lykkelig, pæn, pæn, kold, kold, fedt nok, fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Hid. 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 Varm. Varm. Varm, varm, sød, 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 sød,
Stor. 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 Lille. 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 Ren. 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 Snavset. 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 Tør. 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 Våd. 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 Fedt nok. Fedt nok. Hid. Hid. Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Purdi. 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 Langsom. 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 Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. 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 Høj. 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 Lav. Lav. Lav.
lav lang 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 kort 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 hurtig hurtig langsom langsom godt godt dårlig dårlig hårdt hårdt let let høj høj lav lav lang lang kort kort gammel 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 færdig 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 rik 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 Fau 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 Grøn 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 rød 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 gul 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 sort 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 blå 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 gammel gammel ung ung færdig færdig
Rik. Rik. Farve. Farve. Grøn. Grøn. Rød. Rød. Gul. Gul. Sort. Sort. Blå. Blå. Dyr. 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 Delfin. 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 Elefant. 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 Ged. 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 Slange. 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 Bryst. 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 Skulder. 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 Tommelfinger. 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 Tan. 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 Dyr. Dyr. Delfin. Delfin. Elefant. Elefant. Ged. Ged. And. And. Slange. Slange. Bryst. Bryst. Skulder. Skulder. Tommelfinger. Tommelfinger. Tand. Tand. Mave.
mave, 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 knæ, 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 knæ. Tilbage, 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 tilbage. Albu, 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 albu. Lee, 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 Arme, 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 Arme. Tandlæge, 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 læger, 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 læger. Politimand, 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 brandmand, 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 brandmand. Mave, mave, knæ, knæ, tilbage, tilbage, albu, albu. Læge, læge, arme, arme, tandlæge, tandlæge, læger, læger. Politimand, politimand, brandmand, brandmand, familie, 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 familie. For, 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 mor, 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 mor. Forældre, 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 forældre,
farfar, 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 bedstemor, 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 datter, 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 søn, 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 tante, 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 onkel, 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 familie, familie, får, får, mor, mor, forældre, forældre, farfar, farfar, bedstemor, bedstemor, datter, datter, søn, søn, tante, tante, onkel, onkel, nevø, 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 skoleforsyning, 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 taske, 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 blyant, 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 lineal, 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 penalhus, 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 notesbog, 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 saks, saks, saks,
Saks. Lim. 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 Morgenmad. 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 Nevø. Nevø. Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Notesbog. Notesbog. Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken.
Svinekød. Svinekød. Peber. Peber. Grøntsag. Grøntsag. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Plade. Plade. Tøj. Tøj. Stoler. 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 Jakke. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Nederdel. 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 Sokker. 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 Skjorte. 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 Sport. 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 Cykel. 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 Fodbold. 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 Stoler. Stoler. Jakke. Jakke. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Nederdel. Nederdel. Sokker. Sokker. Skjorte. Skjorte. Sport. Sport. Cykel. Cykel. Fodbold. Fodbold. Undersøgelse.
Undersøgelse. Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme. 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 Afslut. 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 Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Tale. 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 Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. Tale. Skrive. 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 Tænke. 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 Forstå. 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 Ros. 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 Ros.
Hvile. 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 Prøve. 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 Bro. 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 Lagermad. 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 Hugge. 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 Fylde. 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 Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. Bro. Lagermad. Lagermad. Hugge. Hugge. Fylde. Fylde. Drikke. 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 Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Få. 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 Låne. Låne. Låne.
Låne. Sælge. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Drikke. Drikke. Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Få. Få. Låne. Låne. Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. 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 Inviter. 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 Finde. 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 Trække. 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 Skubbe. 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 Tage. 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 Pause. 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 Kontakt. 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 Tour. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Mailing. Mailing. Inviter. Inviter. Finde. Finde.
Trække. Trække. Skubbe. Skubbe. Tage. Tage. Pause. Pause. Kontakt. Kontakt. Tur. Tur. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Følge. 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 Undskyldning. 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 Håber. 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 Bekymrer. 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 Kærlighed. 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 Had. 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 Smil. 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 Grine. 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 Søn. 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 Råbe. Råbe. Følge. Følge. Undskyldning. Undskyldning. Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Had. Had. Smil. Smil. Grine. Grine. Søn. Søn. Trøm.
Trøm. Trøm. Trøm. Kontroller. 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 Børste. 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 Køer. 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 Besøg. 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 Arbejde. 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 Dræbe. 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 Holde. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. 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 Trøm. Trøm. Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Køer. Køer. Besøg. Besøg. Arbejde. Arbejde. Dræbe. Dræbe. Holde. Holde. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. Pluk. Sætte. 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 Passer. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Sit. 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 Sit.
Post. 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 Sinne. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Efterår. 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 Blæse. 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 Sætte. Sætte. Passer. Passer. At vise. At vise. Sæt. Sæt. Post. Post. Sende. Sende. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. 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 Brun. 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 Grå. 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 Lilla. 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 Følelse. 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 Vred. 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 Trist. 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 Undskyld. Undskyld. Undskyld.
Undskyld. Vær. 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 Blæsende. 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 Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. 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 Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Grim. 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 Sulten. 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 Fuld. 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 Dyrt. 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 Billig. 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 Fraværende. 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 Overskyet. Overskyet. Saltet. Saltet. Alene. Alene.
Smuk. Smuk. Grim. Grim. Sulten. Sulten. Fuld. Fuld. Dyrt. Dyrt. Billig. Billig. Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Store. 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 Ret. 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 Vund. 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 Sy. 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 Lige. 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 Sikker. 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 Tørstig. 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 Tyk. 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 Tynd. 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 Til stede. Til stede. Store. Store. Ret. Ret. Vund. Vund. Sy. Sy. Lige. Lige. Sikker. Sikker. Tørstig. Tørstig. Tyk. Tyk. Tynd. Tynd. Svag.
svag, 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 stærk, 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 stærk. Begge, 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 begge. Et kors, et kors, et kors, et kors. Rundom, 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 rundom. Baglæns, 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 baglæns. Bag, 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 bag. Måske, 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 måske. Aldrig, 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 aldrig. Temmelig, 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 temmelig. Svag, svag, stærk, stærk, begge, begge, et kors, et kors. Rundom, rundom, baglæns, baglæns, bag, bag, måske, måske. Aldrig, aldrig, temmelig, temmelig,